Yes, så er vi blodsukker. Vi kommer lige ind på vores PowerPoint der. Yes, Victor, du starter. Ja, så vores hypotese. Hvis en person spiser et måltid med højt glykemisk indeks, vil deres blodsukker stige drastisk og så også falde markant. Og hvis en lav glykemisk indeks blodsukker, så stiger det langsomt, og så falder det også langsomt igen. Så det er mere stabilt. Yes. Så kan vi også lige videre hernede på 4. Fremgangsmetode. Vi starter med at vælge nogle forsøgspersoner, som der ikke må have spist morgenmad, som kun må spise aftenen inden. Og så måler vi deres startblodsukker, som vi kan se på næste slide, vi går herned. Startblodsukker. Yes. Så skal vi dem hver noget forskelligt mad. Det er en fejlkilde, ikke? Og vi havde heller ikke målt dem, så det er også en fejlkilde. Men det kommer vi tilbage senere. Så har vi givet dem forskellige typer mad, f.eks. bananer, boller, pesto, pærer og smør. Og så måler vi deres blodsukker med cirka et kvarters mellemrum, for at se, hvordan deres blodsukker ændrer sig. De fejlkilder, vi har, er f.eks. at vi ikke kontrollerer deres vægt inden, og vi har heller ikke givet dem det samme at spise, så vi kan ikke rigtig måle på, om der er forskel på deres blodsukker. Hvis vi nu gav dem det samme antal glukose per kilo i deres krop, så kan vi måle, om der er forskel på, hvordan deres krop optog det. Yes. Victor? Ja, så observationer undervejs. Så vi har observeret de forskellige forsøgspersoners blodsukker efter et vis antal minutter, og vi kunne se, at forsøgspersonerne, der spiste mad med højere glykemisk indeks, steg hurtigt, men det faldt også rimelig hurtigt igen. Hvorimod forsøgspersonerne, der spiste mad med lavere glykemisk indeks blodsukker, steg ikke så meget, men det var meget mere stabilt. Og forsøgspersonerne, der spiste mad med flere gram kulhydrater, havde generelt også et højere blodsukkerniveau. Yes. Og så skal vi gå ned på konjunktionen. I kan bare se, at vi har den der. Men jeg går lige herop først. Hvor lang konjunktion? Bang. I kan se den der. Så vi lige op her der. Konjunktion. Blodsukkerstigning af alle vores forsøgspersoner oplevede en stigning af blodsukker, kan vi se. Men der er lidt forskel på den, an på hvor høje deres glukoseindeks var. Så vi kan se, at der er forskel på glukoseindekset. Men en af de ting, vi også kigger på, det er, hvor mange kulhydrater. For forskellen på kulhydrater er også det, for at se, hvordan deres niveau er i deres blodsukker. Så en fødevare med lav glukoseindeks som pære fører til en stabil og mindre udvisning i blodsukker, som giver en langsom og jævn stigning i fald af blodsukkeret. I forhold med høj glukoseindeks, så kommer der højt stigning, men så falder den også drastisk igen efterfølgende. Det kan give kortvarig en giftstigning, f.eks. sådan en energy shell er en god idé. Kulhydrater, de hjælper til en stærk mængde kulhydrater, resulterer til en generelt højere blodsukker, uanset hvilken fødevare med glukoseindeks, der sker i. Og hvad kan vi bruge det til? Vi kan bruge det til at undersøge menneskets krop. Hvis vi nu har gjort det, hvor alle har samme vægt og samme glukoseindeks per vægt og spiser det samme, så kan vi måle og se i naturvidenskab, om der er forskel på kroppen, hvordan de indtager de forskellige blodsukker, hvordan det stiger eller falder blodsukkeret og alt det, og hvordan om der er forskel på mænd og kvinder. Men det er det, vi havde.